Velkommen til denne her mandagsvideo, og hvem tror I skal hilse på nu? I skal hilse på vores smukke datter Stine, som endelig er kommet hjem fra London, og ja, lad os lige høre, hvordan Stine har haft det i London. Stine, nu kan du ikke gemme dig længere. Vi har en masse følgere, der gerne vil høre, hvordan du har det. Jeg har det godt. Ja, var det en hård flyvetur hjem i går? Nej, det gik faktisk rigtig nemt, selvom jeg skulle teste hele tiden. Ja. Sådan er det nok jo, men du ser i hvert fald smuk ud, Stine. Ej, jeg er så træt ud. Jeg er ret træt i dag. Ja, det kan jeg også godt forstå. Men jeg glæder mig rigtig meget til på lørdag. Også mig. Fordi der har Stine og jeg fælles fødselsfest. Og Stine fylder jo 20. 30 år på mandag. Faktisk om en uge fylder du 30 år den 14. juni. Og jeg har faktisk fødselsdag på fredag, hvor jeg bliver 49 år. Og så fejrer vi bare mig og Stine på lørdag. Så der bliver stor familiefest, alle bliver coronatestet inden, altså stor fest, der bliver 17 mennesker. Det er jo kun vores nærmeste familie, der lige kommer med der, ikke? Ja. Så, men Stine, vil du fortælle noget om London, og hvordan var det, og skulle hjem til Danmark igen, og... Nej, ikke rigtigt. Ej, det har været fantastisk i London. Det har været, nu har jeg været der næsten 2,5 år, så... Ja. Det er dejligt. Lige at komme hjem til Simone. Jeg skal lige vende mig til at være tilbage på YouTube, okay? Ja, det er helt i orden. Du skal også vende dig til at snakke dansk igen. Ja, det skal jeg også. Jeg føler faktisk nogle gange sådan, jeg brøvler meget, fordi at det... Der er nogle gange nogle engelske ord, ikke? Ja. Det er faktisk ret svært for mig nogle gange, når jeg lige kommer tilbage fra London. Så jeg skal lige vende mig til at snakke dansk. Skal du så til at finde et træningscenter herhjemme? Nej, jeg har mit... Du har et yndlingscenter herhjemme også? Mm. Ja. Så, og alt gik efter planen med fly, og det i går, det virker som om alt gik meget glat. Og ja, det gjorde det. Jeg var heldig. Jeg synes, alt gik godt. Man er altid lidt bekymret, specielt i de her tider, hvor man skal vise test og testes, når man kommer i Lufthavn eller tilbage eller til Danmark, og hvor lang tid det lige går, om man bliver alt i orden, alle ens papirer i orden. Ja, du var også heldig med bagage og alt bare kop. Ja, jeg var ret heldig. Og jeg havde rigtig mange kufferter med. Jeg havde alt, hvad jeg havde. Og du havde faktisk 3 sæder, helt for dig selv, kunne jeg se. Ja, der var også frit bag og ved siden af, der var ikke særlig mange mennesker med. Det var meget lækkert. Men det er fedt at have 3 sæder, Stine. Jeg synes altid, man sidder klemt i et fly. Ja, specielt i de her tider også. Men... Ja, det var lækkert. Det var godt, og vi er så glade for at dig hjemme, Stine. Og Malafia kunne jo slet ikke sove i går, Stine. De har savnet dig så meget. Ja, vi har alle sammen savnet dig. Så tak, Stine. Det er dejligt at være hjemme. Så skal vi bare hygge lidt her. Og det er begyndt at regne som sagt, så vi lige trukket lidt ind. Så har vi handlet ind, Stine. Du skal ikke tage, når vi handler, så overdriver vi altid lidt. Nej, det er jeg synes, det er lækkert. Og Stine, du vil ikke have sådan en is? Nej, tak, mor. Hvad med dig, skat? Nej, det skal jeg ikke. Altså, Sofia ser også nej, tak. Jeg synes, at de ser gode. Jeg tænker, jeg købte nogle her Oreos mor til hende, så jeg tænker på, at jeg skal den. Ja. De her bajs, jeg tror ikke, jeg har sådan en... Åh, de ser sgu. Jeg har alt det normalt. Men... De ser også gode ud. Åh, undskyld, Thomas, skal hjælpe dig? Nej. Ej, jeg skal nok komme og hjælpe dig, skat. Og Malle, kan du spise sådan en is, Malse? Malle er så sød, ja. Har Stine taget dit værelse? Amalie, vil du have nogle af dem her? Det er nogle, jeg har købt fra Lander, det er nogle mini-Oreos. Det ser godt ud. Jeg kan også tage med nogle af dem til Sofia, så kan jeg gemme resten til dig. Skal jeg gøre det? Det ser godt ud. Hvad skal jeg? Åh, de er lækre, ikke? Hvad siger man så? Tak. Tak, ikke? Sæt tak. Ja, det er rigtig efter mors navn på det her. Hvad har han taget? Din cola. Det er faktisk mor selv, der har givet mig den. Jeg har da givet ham den sidste dåse cola. Ej, hvad er det? Tak. Jeg vil også have en dåse cola. Vil du også have en dåse cola? Ja, jeg har cola. Du kan da få et glas cola zero, der er masser. Ikke? Vil du have et glas cola zero? Ja. Okay. Hvad med dig, Stine? Nej, jeg drikker ikke cola. Smukke Stine, som er så sund. Men du drikker Monster? Nej, jeg drikker sodavand igen. Det har jeg ikke gjort i et halvt år. Thomas, du sladrer. Nej, det er fordi, mor, det er sjovt. Jeg synes, at cola smager godt i London. Er det rigtigt? Jeg kan ikke lide cola, jeg kan ikke lide deres Pepsi Max, jeg kan ikke lide noget af det. Måske deres McDonald's, men jeg går aldrig på McDonald's derinde. Så jeg er ikke så vild med cola mere. Nå, Amalie, lad lige sidde og skrue ned. Nu skal I høre noget, der skete engang, jeg var i USA. Ja. Jeg har været i Florida engang for mange år siden, og ved I, hvad der skete der? Nej. Skulle jeg lige forbi en McDonald's og have noget cola, ikke? Jeg lover jer, det smagte af klor. Det smagte fuldstændig af klor, Stine. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Det er jo bare lavet på deres taproter, eller man siger, så det er jo meget mere. Altså jeg kan jo ikke drikke, i London siger det jo også, du må godt drikke vandet uden problemer. Altså okay. Du kan godt drikke det. Det behøver ikke være filtreret, eller hvad det hedder. Men vi bruger filterkanner, eller sådan nogle filtervandkanner, fordi jeg kan ikke, jeg synes det smager af poolvand, selvom vi siger, man, altså det er ikke lige så slemt. Det tror jeg også, vi synes i virkeligheden, så vi købte også de der flasker derovre. Ja, men jeg synes det er helt overrasket. Men jeg synes det smager for meget klor, fordi vi er vant til vores danske rent vand. Ej, jeg kan bare huske, at jeg var totalt overrasket, da jeg tog en tår af den cola i USA dengang i Florida for været 20 år siden. Jeg tror, det var i år 2000. Nej, det er mange år siden. Det er 21 år siden. Ej, Stine, hvordan kan det være så mange år siden? Ja. Tænk også, at jeg snart bliver 50, skat. Ej, nu skal jeg også lige fylde 49 først. Jeg bliver 25. Du bliver 30, Stine. Hvad ønsker du dig til din 30-års fødselsdagsgave? Så skal man jo have en stor gave, når man fylder 30 år. Jeg ved det ikke. Vi har købt den, så. Nej, jeg håber på, det er det, du siger. Jeg ved ikke, jeg ønsker mig ikke så meget, mor. Nej, nu skal du ikke være så... Ej, nu skal du ikke være så beskeden. Nu bliver du 30, så skal man have en stor gave. Altså, jeg troede, at min mor havde... en stor gave, så køb en vægt. En hvad? En vægt, mor. Jeg troede, det var en vægt, jeg skulle... 100 kilo, så vidt. Nu har mor ikke så meget bestand på. Det er altså ikke en vægt, Stine, du får. Nej, jeg ønsker mig jo primært bare ting til min nye lejlighed her i Danmark. Mor sagde, at hun ikke havde delt det på YouTube, eller fortalt på YouTube, at jeg faktisk... Nej, det har jeg glemt. Du må gerne selv fortælle det nu. Nå. Jeg har jo ikke fortalt direkte nu, for jeg synes, du selv skulle fortælle det. Nå, jeg troede, min mor havde delt, at jeg er hjemme i Danmark nu. For godt, indtil jeg flytter igen. Nej. Nej, jeg har flyttet hjem til Danmark helt nu. Ja. Stine har fået en lejlighed, for om cirka en uge får hun nøglen, og hun skal bo så også en uge, indtil hun får nøglen til sin helt egen nye lejlighed. Jeg må godt sige, det er i Roskilde, ikke? Jo, jo, det er fint. Ja. Ikke adressen, selvfølgelig bare Roskilde. Nej, det er Roskilde, og jeg er meget heldig. Det er... Og hendes telefonnummer, det er... Og Stine er single. Er der andet, I vil vide? Ej, det er jeg. Ej, det skal ikke. Får du bare så mange... Ja, så det glæder mig til at få nøglen til min lejlighed i Roskilde. Stine, jeg glæder mig så meget til at se din lejlighed. Og det bedste ligger lige ved siden af Simone næsten, og Michelle er faktisk også. Ja, og så, I kommer til at bo tæt. Tæt på mit yndlingsfitnesscenter, så det er bare godt. Ja. Du må da ikke sætte det på vores datter. Er du klar over, hvor glad jeg blev, da du fik den lejlighed? Ja, så det er faktisk stadig det eneste på ønskelisten i år, fordi jeg kommer hjem med... Jeg har ikke engang en seng, jeg skulle købe alt. Du skulle købe alle møbler, ja. Købe alt. Men det er også meget rart, man kan starte helt forfra. Altså. Ja. Og du skal indrette, Stine. Der er ikke noget mere fedt, end at indrette. Jeg glæder mig rigtig meget, så det bliver fedt at få nøglen i næste uge. Ja. Og jeg kan heller ikke være med at se den. Det bliver fedt. Ja, jeg glæder mig til at se den. Jeg kunne se den på FaceTime. Gud ja, Stine. Jeg har bare sagt, at jeg tænkte, at jeg ville se den over FaceTime. Og så håber jeg, at den ligner. Nej, det var. Jeg var meget positivt overrasket, da jeg stod den over FaceTime. Der var jeg sådan, nej, det ser virkelig lækkert ud. Så. Ja. Er der swimmingpool? Ja, der er swimmingpool. Ude på altanen. Nej, overhovedet ikke. Det var også lige, det skulle også gå lidt stærkt, jo. Ja. Det godt ville, jeg vil godt snart hjem til Danmark. Så, ja, og det bliver også bare så glade for det. Og Roskilde, og det er lidt svært at finde en lejlighed. Det er rigtig svært at finde en lejlighed i Roskilde. Du har været heldig. Det passer perfekt, og det skulle helst være omkring her vores fødselsdag, fordi det passer bare godt at komme hjem. Om det hele passer jo bare perfekt. Men jeg tror alligevel, du er typen, der nok et par gange om året vil rejse ned og besøge London. Helt sikkert, jeg skal ned og besøge... Og alle dine gamle venner, ikke? Man når alligevel at kende nogen på 2 år. Ikke sikkert, jeg tror der allerede skal derhen. Ikke om et par måneder, når du begynder op. Ej, det kan jeg altså også godt forstå. Det kan jeg sagtens forstå. Åh, jeg er så sød. Har far lige snart med din lærer i skolen? Ikke sådan noget forældrekonsultation? Jo, der var meget ros til dig. Og hun sagde, du var så sød, Sofia. Du forstyrrer ikke klassen, du rækker altid hånden op. Og du er en sød pige. Er du klar over, hvor glad mor bliver for at høre det? Jeg vidste jo godt, du var en sød pige. Men jeg synes også, det er rart, når læreren siger det. Det er dejligt at høre. Ja, det er rigtig dejligt. Og du er lidt af veninderne i klassen. Du er en god pige, skat. Nå, nu tror jeg, at du er en god pige, Malle. Ja. Vi har bare ikke været til forældrekonsultation med Malle endnu, men det skal vi nok inden sommerferien. Ja. Så, men tusind tak, fordi I ser med på den her video. Skal du nu se tak? Og ja, vi nyder Stine. Vi som sagt lige spist frokost, og måske kan vi lukke Stine i Spanien og optage Stine i Spanien. Hva? Skal vi ikke lukke Stine i Spanien? Vi skal nok kunne få mig lukket med en anden dag. Okay, men tak fordi I så med. Tak fordi så meget. Og husk at abonnere og give videoen et like, for når vi når 50.000 abonnenter, går vi live og slapper pinata. Der er giveaway til vores følgere og alt muligt andet. Men nu skal vi selvfølgelig holde fest først på lørdag. Ja. Og så håber vi snart under 50.000. Ja, hej hej. Hej.